gør ondt. Ærligt talt, det er ikke særlig nice. I Norge så ville de kalde VM i døds, men jeg tror helt sikkert, at i Danmark så ville man nok godt kunne kalde VM i maveplasker. Du rammer vandet fra 10 meters højde. Det er sådan 70-80 km i timen eller sådan noget. Det er jo ligesom beton. Hvis du er lidt skæv, så får du lige ind på skinken eller du ved, altså... Safety first. Ærligt, spoken from my heart, det er ikke nice. Det er ikke nice. Du skal ligesom hænge flat i luften over vandet fra 10 meters højde. Han er helt vild, ham der. Der boy. Kræfter det. Hvis der ikke var dame i det, så havde man jo ikke gjort det. Damerne synes jo, det er fedt, hvis du kan tage én salto mere end ham, den anden dyr. Det imponerer dig, selvfølgelig gør det det. Hvorfor laver man sport? Det gør man da, fordi man skal imponere damerne. Så! Gå op ad trappen, og du er stoked. Der sidder 4.000 mennesker og ser på dig, og du... Jeg skal præstere, og du ved, man får lidt ondt i maven. Rasmus Brygger, som har på sig speedoen i år også. Jeg vil jo selvfølgelig vise mit bedste. Jeg vil entertain folk med det meste, så... Der er jo altid det der adrenalin, der kommer. Og tager sig en signaturdødsstation. Og så kommer du op, og alle klapper, og du får din pointscore, og dommerne jubler. Så ved du, at du har lavet et dope spring. Jeg vil lige sætte af på det forkerte ben. Kom og se på det. 23. 24. 25. Rimelig dårlig plads. Om jeg vil blive ved med det her, det vil jeg helt sikkert ikke. Det er en entertainment sport. Alle vil se på det. Alle vil blive underholdt. Og den kommer til Danmark, Sverige, forhåbentlig Finland og Island og resten af verden løbende. Så jeg tror helt klart, at det er bare en sport, der er på vej op. Vandsmalt!